Lise hed hun, og alt det, hun nu ville fortælle, skete for nogle år siden i en lille landsby nær Skive, en af de rolige byer i Jylland. Dengang var hun netop fyldt 18 år. Hun boede sammen med sin mor og stedfar, onkel Jens. Moren, Kirsten, var en kvinde, som alle i landsbyen respekterede, altid stram i tøjet, et rent forklæde og håret sat op i en streng knold. Jens, derimod, blev respekteret på en helt anden måde for sine stærke hænder, sin rolige stemme og et sjældent smil, der kunne få selv de mest hæse stemmer i købmandsbutikken til at forsvinde. Da Kirsten giftede sig med Jens, var Lise kun 15 år. Dengang forstod hun ikke helt, hvorfor der var en slags varme og fare, der strømmede ud fra ham. Men med årene begyndte hun at lægge mærke til, hvordan Jens kiggede på hende. Ikke som en far, nej, men som en mand, der ønskede noget, han ikke kunne få. Og Lise ønskede det modsatte, at det skulle være muligt. Den sommer gik Lise rundt i korte sommerkjoler med tynde stropper og uden BH. Det var varmt i huset, og hun nød at fange hans blik, når han troede, hun ikke lagde mærke til det. Nogle gange holdt hans øjne ved hende lidt længere, end de burde, og hun lod som ingenting, før hun gik ind på sit værelse med en sidrende følelse indeni. En søndag eftermiddag var moren kørt til købmanden i Skive. De var alene hjemme. Lise havde vasket sit hår og viklet det ind i et håndklæde, da hun gik ud i køkkenet for at hente te. Kjolen klistrede til hendes krop, og stoffet bevægede sig med hver eneste bevægelse. Jens sad på verandaen med et glas saft og kiggede ud i horisonten. Lise gik ud barefod, som om hun ledte efter sukker. Igen uden sko. Spurgte han. Hvorfor skulle jeg have den på? Det er jo varmt, svarede hun og satte sig på tæer for at nå en dåse på øverste hylde. Kjolen gled op, præcis som hun ønskede det. Hun vidste, han så på hende. Hun kunne mærke det på huden. Hans blik var varmt og tungt, som om det brændte. Hun vendte sig om og sagde med en overdreven uskyldig stemme, skal jeg hente noget for dig? Han svarede ikke, men øjnene sagde alt. Så rejste han sig, gik forbi hende, næsten så tæt på, at han rørte hendes skulder. Hjertet hamrede i hendes bryst som en tromme. Om aftenen gik Lise ud i gården for at vande blomsterbedet. Hun havde en tynd natkjole på, uden undertøj. Hun vidste, at Jens kiggede ud af vinduet. Hun kunne mærke hans blik på sin ryg, så hørte hun ham for første gang hviske hendes navn. Ikke højt, nærmest ved et uheld, bare lidt under sin ånde. Hun kunne ikke sove, den naturvidenskabelige lå og krammede sin pude og tænkte, hvad nu hvis han rørte ved mig? Hvad hvis han kom ind? Men hvad nu hvis han ikke gjorde? Han ventede. Og hun var ved at være træt af at vente. Næste morgen tog moren tidligt afsted til sin søster i nabobyen for at hjælpe med hendes høje blodtryk. Lise var alene hjemme med Jens, solen bagte nådesløst, og huset føltes som en ovn. Lise stod op tidligt, skiftede til en løs sommerkjole med tynde stropper, uden noget undertøj, kroppen skulle kunne ånde. Hun gik ud i gården for at feje ved larten. Sveden trillede ned ad ryggen, og støvet klippede til hendes ben. Pludselig kom Jens ud med en cigaret i munden og en kop kaffe i hånden. Så du er en enlig svale i dag, smilte han og lænede sig mod dørkarmen. Hellere alene med nogen, der tiger, når de burde tale, svarede hun uden at vende sig om. Han var stille længe. Lise mærkede hans blik glide over hendes skuldre, hendes talje og hofter. Hun lod som om, hun rettede på kjolen, men trak den lidt op, så han kunne se mere. Jeg er jo ikke din far, sagde han stille. Hun vendte sig. Det ved jeg godt. Vil du have, at jeg skal være det? Han svarede ikke, trak bare et langt sug af cigaretten og vendte sig bort. Det var der, hun mærkede, at hun ikke bare var tiltalende for ham. Hun plagede ham, og hun kunne godt lide det. Efter frokost gik Lise alene ned til Skalså. Hun håbede, han ville følge efter. Kort shorts og en tynd top uden noget undertøj under. Vandet var lundt, og hun gik i til livet. Hun så en skikkelse nærme sig fra bredden. Jens, velkendte gang, bare skuldre, skjorten i hånden. Han standsede 1 meter fra hende. Hun lod som om, hun ikke bemærkede, hvordan toppe klæbede til hendes bryster og blev næsten gennemsigtig. Han sagde ingenting, satte sig på hug ved bredden. Du leger, Lise. I kan ikke lide spil, der er farlige, kun hvis man glemmer reglerne, svarede hun. Han rejste sig pludseligt og gik væk. Hun stod tilbage, rystende og med en følelse af, at et enkelt skridt mere ville få alt til at bryde sammen. Senere hjemme gik hun gennem gangen i et håndklæde efter badet. Håret var vådt, huden varm. Pludselig trådte Jens ud fra køkkenet og standsede foran hende. Hun frøs, han betragtede hende længe. Hvad laver du, pige? Hun trådte tættere på. Hvad hvis jeg siger, at jeg vil have, du skal tage mig? Hvad så? Han pressede hende næsten op ad væggen. Hans hånd landede fast, men kontrolleret på hendes hofte. Så må jeg tage konsekvenserne, og jeg lover at tie. Han bøjede sig ned. Hans læber nåede næsten hendes ører. Jeg er dobbelt så gammel som dig, men vi ved begge, hvad man gør med en pige, der ønsker, men ikke ved hvordan. Han trak sig tilbage, og hun blev tilbage med et hjerte,
der bankede som et lokomotiv. Han var bange. Hun var det ikke længere. Regnen begyndte om morgenen, så voldsom, at det føltes som at stå under vandfald. Mor var kørt til Skive for at hente medicin, og Lise var alene med Jens i huset, hvor selv væggene vidste, at der mellem dem var noget, der ikke var helt rigtigt. Hun gik rundt i hans gamle skjorte, lang til midt på låret, med lugten af tobak og maskulin sved. Under var hun nøgen og følte en mærkelig frihed. Han stod i køkkenet og rodede med en pære. Da hun kom ind i godmorgen, sagde hun og satte sig på en stol, trak benene op. Han vendte sig og frøs et øjeblik, da han så, at der ikke var andet under skjorten. Du fryser, du bliver syg, så må du varme mig, smilte hun og bed i et æblestykke. Han vendte blikket væk, men hun vidste, at han brændte indeni. Hun gik ud af køkkenet med døren på klem og forstod i det nu, at han fulgte efter. Hun sænkede farten. Nåede trappen og mærkede pludselig hans hånd på sit håndled hurtigt, men ikke smertefuldt. Lise, lad være. Hvorfor? Fordi hvis jeg begynder, kan jeg ikke stoppe, så stop ikke. Han så på hende længe, med smerte og længsel, så trak han hende tættere indisk. Hans fingre snodede sig om hendes talje, og hun mærkede hans bryst, der rystede. Han strøg over hendes hofter gennem skjorten og viskede, du aner ikke, hvor meget jeg ønsker dig. Hun pressede kinden mod hans bryst og viskede, jeg vil have, du skal være den første og den sidste. Han lukkede øjnene som en bøn, og trak sig så pludselig væk, i aften efter aftensmad. I larten. Hvis du ikke kommer, glemmer jeg alt. Hvis du kommer, er det ikke længere et spil. Hele dagen gik hun på nåle. Mor kom hjem, de spiste sammen som om intet var hent, men om natten var huset stille. Hun tog skjorten af, iførte sig en simpel kjole med tynde stropper uden noget under, som han havde bedt om, og gik ud i regnen, barefodet, mod larten. Hjertet hamrede, så det føltes, som om han kunne høre det helt inde fra hendes bryst. Larten var varm, med duften af hø og jern. Han ventede allerede. Skjorten åben til brystet, øjne med alt, frygt, begær, ømhed og beslutsomhed. Du kom, ja. Sidste chance for at gå, jeg går ikke. Han tog hendes hage og kyssede hende langsomt og intenst, som om han ville suge hende ind i sig. Hans hænder gled ned ad ryggen og videre, og Lise vidste, at nu var det begyndt. Fra den aften i larten ændrede alt sig. De legede ikke længere med blikke og antydninger, de var i det til ende. Hver aften, hver skygge, hver halvlys blev medskyldig i deres hemmelighed. Jens begyndte at ændre sig. Han kaldte hende ikke pige mere, nu var hun med Lise. Hans stemme blev dybere, hans berøringer modigere. Han greb øjeblikke, hvor mor var optaget, og trak hende med ind i skuret, badeværelset eller kælderen. Hun kunne ikke stoppe. Om natten bankede han på hendes vindue. Hun lukkede ham stille ind, og han lagde hende under sig, som om det var ægtefæller. Om morgenen vågnede hun med filtret hår, saltet hud og hans duft på hofterne. Han gik før daggry, og hun lå og smilede i mørket, men landsbyen så ikke. Naboen, Maria, begyndte at kaste blikke, når hun så Lise med Jens. En af mændene i butikken sagde til Jens, du har da fået dig en fin lille høne. Hold godt fast, ellers bliver hun stjålet. Han svarede, det sker ikke. Hun er allerede minimum, det var der. Lise forstod, at han også var fanget i spillet. Moren blev nervøs. Hun bad ofte Lise blive hjemme, begyndte at foreslå, at hun skulle tilbringe sommeren hos sin bedstemor i en anden landsby. Luften var bedre der. Lise afviste det. Hun kunne ikke tage afsted. Hun ville have mere. Hun var afhængig. En dag opdagede moren dem i gangen. Jens holdt hende om livet for hårdt til at være en tilfældighed. Hendes blik var isende. Hvad foregår her? Spurgte hun. Intet. Jeg faldt næsten. Han greb mig, løj Lise hurtigt. Pas på dig selv. Du er ikke længere barn, sagde moren uden at fjerne blikket. Efter det blev alt mere anspændt. De blev mere forsigtige, men også mere intense. Jo større risiko, desto vildere blev det mellem dem. En dag elskede de i saunaen, mens moren lavede pandekager udenfor. Han pressede hende mod den varme trævæg og viskede, hvis vi bliver opdaget, er det slut for mig. Men det er mig ligegyldigt. Det eneste, der betyder noget, er dine hænder. Men en dag indså hun, at alt var ved at gå i to. For mange blikke, rygter, tilfælde, en trussel hang over dem. Så sagde Jens, vi må stoppe, før det er for sent. Det er allerede for sent, viskede hun. Jeg er din, og du ved det. Han lukkede øjnene og holdt hende tæt, som var det sidste gang. Men de vidste begge, at det ikke kunne fortsætte. Alligevel kom han den samme nat igen. Det sluttede med morgenen, der begyndte som så mange andre. Hun stod op før moren. Gik ud på verandaen i sin tynde natkjole. Håret var rodet, huden stadig varm efter nattens møde. Jens var ude at kløve brænde. Hans t-shirt sad klistret til ryggen, og hun så på ham, som man ser på en mand, der har vækket sider i en, man ikke kendte. Han vendte sig om og blinkede. I det øjeblik hørte hun en hosten bag sig. Hun vendte sig, og mor stod der. Hun så på den med et udtryk, Lise aldrig ville glemme. Ingen skrig, ingen tårer, bare et dybt tomrum. Hun forstod alt uden ord. Vi må tale, sagde mor roligt, men med en kulig stemme, der fik Lise til at fryse. Jens prøvede at sige noget, men hun gik bare ind i huset. Lise fulgte efter. De satte sig i køkkenet. Mor var tavs længe. Hvor længe? Spurgte hun. Længe, svarede Lise. Mor slog ikke ud, råbte ikke. Hun sagde bare, jeg elskede ham. Troede, han var din far.
men han valgte at være din mand. Så nu er du. Regnen trummede mod de gamle vinduer i det lille hus i Skive, hvor Lise sad og stirrede ud i det grålys, der langsomt blev til en kølig, fugtig morgen. Hun bar stadig Jens' skjorte, som var stor og blød, med lugten af tobak og træ som et spøgelse af den nat, hvor alt havde ændret sig. Hendes ben, tynde og bare, rystede let, mens hun mindedes hans blikke, hans berøringer, den måde han havde holdt hende, som om hun var den eneste, der betød noget i verden, men nu var han væk. Og moren var væk. Kun stilheden og væggene var tilbage som vidner til den hemmelighed, der havde flosset deres familiebånd. Hun rejste sig og gik ud i køkkenet, hvor sollyset kæmpede sig gennem de tynde gardiner. Bordet var dækket til en enkelt, og hun satte sig med et suk. Hun trak kjolen lidt op over lårene og rørte ved en af dem, som for at mærke sig selv. Det føltes, som om hun stadig bar hans mærke på huden, selvom han ikke var der. En mærkelig blanding af savn og vrede boblede op i hende. Udenfor begyndte landsbyen at vågne til liv. En gammel mand gik med sin stok langs den smalle vej, og en kat listede lydløst over plænen. Lise sukkede dybt og tænkte på, hvordan alt kunne være så roligt udenpå, mens hendes indre stadig stormede. Hun gik ud i haven og satte sig på en træbænk, der var lidt kold og fugtig af morgenduen. Hun trak skjorten tættere om sig, men det var ikke kulden, der fik hende til at ryste. Det var tomheden. Skal du ikke ud og finde dig et rigtigt liv? Lød pludselig en stemme bag hende. Hun vendte sig og så Peter, den lokale slagter, som altid havde haft et glimt i øjet, men sjældent noget godt at sige. Han var høj og bredskuldret, iført sine sædvanlige slidte arbejdsbukser og en ternet skjorte, der sad stramt over hans kraftige arme. Et rigtigt liv? Spurgte hun og smilede skævt. Hvad er det for noget? Peter trak på skuldrene og satte sig på bænken ved siden af hende. Et liv uden hemmeligheder og løgne. Et liv, hvor du ikke skal gemme dig. Lise lå lavt. Det lyder kedeligt. Jeg er ikke lavet til kedelige ting. Peter rystede på hovedet. Du er for smuk til at sidde her og gruble. Skive har mere at byde på en gamle lader og regnvejr. Hun tænkte på det et øjeblik, men så rystede hun på hovedet. Jeg kan ikke bare smutte. Ikke nu. Han kiggede på hende længe, og så sagde han, det bliver sværere, jo længere du bliver. De sad stille et øjeblik, indhyllet i en tåge af usagte ord. Lise følte en underlig trang til at fortælle ham alt om Jens, om moren, om det, der havde brændt hende op indefra og efterlade hende tom, men ordene blev hængende i halsen. I stedet rejste hun sig og gik ind igen. Peter blev siddende med et eftertænksomt blik. Senere den dag gik Lise ned til den gamle lade, hvor alt var begyndt og sluttet. Hun rørte ved den skæve låge, hvis maling var flasset af, og kunne næsten høre ekkoet af deres stemmer og berøringer i det dunkle rumæns, der lå en mystisk, sammenkrøllet sæd på gulvet, som hun ikke havde set før. Hun samlede den op og foldede den forsigtigt ud. Ordene var skrevet med en hastig, næsten desperat håndskrift. Jeg ved, hvad der skete. Du er ikke alene. Med mig ved den gamle bro, når mørket falder på. Lise mærkede et sus i maven. Hvem kunne det være? Var det nogen, der vidste alt? Eller var det bare en leg? Hun kiggede op mod skyerne, der allerede var begyndt at trække sammen. En storm var på vej, og med den kom nye hemmeligheder, der ville ændre alt. Hun trak skjorten tættere om sig, lod blikket glide mod horisonten, hvor den gamle bro over Skive lå stille. Hun vidste, at hun måtte vælge. Mødestedet var aftalt, men var hun klar til at åbne døren til fortiden? Eller ville hun lade den forblive lukket for evigt? Hun smilede svagt for sig selv og tænkte, det her bliver ikke kedeligt. Det her bliver farligt. Regnen havde stilnet af, og en tung, fugtig tåge lå som et tæppe over Skive og de omkringliggende marker, da Lise stille trådte ud af huset og låste døren bag sig. Hun var iført sin yndlingskjole, en tætsiddende, mørkeblå sag med tynde stropper, der afslørede hendes solbrune skuldre og dekollete. Kjolens stof var blødt og føltes som silke mod huden, og den sluttede lige over knæene, hvilket gav et elegant, men alligevel friskt udtryk. På fødderne havde hun sine gamle, slidte sorte ballerinaer, som hun altid følte sig tryg i, ligesom det var hendes personlige skjold mod verden. I hånden bar hun en lille, enkel taske i brun læder med en messinglås, som havde tilhørt hendes mor. Den duftede stadig svagt af lavendel og læder, og den gav hende en følelse af ro, som om hun havde lidt af moderens styrke med sig. Lise gik langsomt ned ad den smalle grusvej, der førte til den gamle træbro ved Skive Å. Træet knirkede lidt under hendes skridt, og tågen lagde en mystisk stemning over landskabet. Hun kunne mærke det bankede i brystet, ikke af frygt, men af forventning. Hvem havde lagt den seddel til hende? Og hvad ventede der ved broen? Da hun nåede frem, kunne hun svagt skimte en skikkelse stå i skyggerne på den anden side af åen. Skikkelsen var høj, iført en mørk jakke, der skjulte det meste af kroppen. Lise satte sig forsigtigt på broens kant og betragtede personen. Stemningen var intens,
og hendes hjerte hamrede i brystet, så du kom alligevel, lød en lav stemme fra skikkelsen, der trådte frem i lyset. Det var Mads, en ung mand fra landsbyen, som altid havde haft et skarpt blik og en rolig udstråling. Han var kendt for at være lidt af en ensom ulv, og rygterne sagde, at han kendte til mange hemmeligheder, som folk helst ville glemme. Hvem tror du, du er? Spurgte Lise med en blanding af nysgerrighed og forsigtighed. Mads trak på skuldrene og smilede skævt. Der ved mere, end du tror. Jeg har set, hvad der skete mellem dig og Jens. Jeg ved, hvorfor din mor forlod jer. Lise trak vejret dybt. Og hvad vil du så? Hvad vil du have af mig? Jeg vil hjælpe dig, sagde han og tog et skridt nærmere. Men først skal du forstå, at det, du tror, du vil, kun er begyndelsen. Hun mærkede et glimt af spænding, men også en advarsel. Mads havde altid været klogere, end han gav udtryk for, så hvad nu? Spurgte hun. Han pegede mod den mørke skov, der lå bag hende. Vi starter her. Der er ting, der gemmer sig i skyggerne, ting, der kan ændre alt. Lise rejste sig og fulgte med ham ind i skoven. Der var noget dragende ved det hele, noget der trak hende dybere ind i mysteriet. Pludselig lød en knirken bag dem. De vendte sig om. En sort skikkelse stod i tågen, med øjne der glimtede som knive. I leger med ild, Lise, sagde stemmen, kold og truende. Men ild kan brænde alt nederst. Lise følte en iskold frygt krybe op ad ryggen, men hun stod fast. Hun vidste, at dette kun var begyndelsen, en kamp mellem fortid og fremtid, mellem sandhed og løgn, og et spil, hvor alle brækker kunne rykkes, men ingen ville gå fri. Hun greb Mads' hånd, og sammen gik de videre ind i mørket, men inde i skoven, skjult for alle, ventede en hemmelighed, der kunne knuse alt, en hemmelighed, der ville ryste Skive i sine grundvold, og som ingen endnu var klar til at møde. Den tætte skov omkring Lise og Mads syntes næsten levende i den dunkle aften, mens deres fodtrin knasede mod de fugtige blade og knækkede små grene. Hvert skridt ind i mørket føltes som en rejse længere væk fra det trygge og ind i noget ukendt og farligt. Lise trak sin mørkeblå kjole lidt længere ned, som om stoffet kunne beskytte hende mod den kølige luft og de usynlige blikke, der måske fulgte dem. Mads gik med rolige, sikre skridt og kastede af og til et blik over skulderen for at sikre sig, at hun fulgte med. Hans jakke var slidt, og hans mørke hår var lidt rodet efter den lange dag, men hans øjne var klare og fokuserede. Der var noget ved ham, en rolig styrke, som gjorde det muligt for Lise at glemme sine egne bekymringer for et øjeblik. Jeg ved, det lyder skørt, sagde Mads pludselig og brød stilheden, men der er ting i denne skov, som folk har prøvet at glemme. Ting, der ikke hører til i vores lille landsby. Lise nikkede, mens de gik dybere ind mellem de høje træer. Jeg har allerede oplevet, hvor farligt det kan være at gemme på hemmeligheder. De nåede frem til en lille lysning, hvor måneskinnet kunne trænge igennem grenene og kaste spøgelse på jorden. Midt i lysningen stod en gammel, forfalden træhytte, hvis vinduer var dækket af snavs og mos. Den lugtede af fugt og forladthed. Det er her, det starter, sagde Mads og åbnede forsigtigt den knirkende dør. En kold vind susede ud og fik Lises hår til at blafre. Indenfor var det mørkt og støvet. Et tykt lag spindelvæv hang i hjørnerne, og gulvet knagede under deres fødder. På en gammel træbænk lå en bunke papirer og et falmet fotografi. Lise gik hen og tog billedet op. Det var et gammelt sort-hvidt foto af en ung kvinde, der lignede hende selv, men med en hårpragt som guld og et blik fyldt med både frygt og beslutsomhed. Hvem er hun? Spurgte Lise med en stemme, der knap kunne holde tårerne tilbage. Mads svarede ikke med det samme, men pegede på en af papirlapperne, der lå spredt ud over bordet. Hun samlede en op og læste ordene med rystende hænder. Den, der kender sandheden, bærer en byrde, der kan splitte familier af. Pas på, hvem du stoler på, for ikke alle ønsker, at hemmelighederne kommer frem. Lise følte en kold klump i maven. Alt, hvad hun havde troet var slut, var måske kun begyndelsen på en langt større fortælling. Vi må finde ud af, hvem der skrev denne seddel, sagde hun og kiggede på Mads. Han nikkede alvorligt. Og vi må gøre det, før nogen andre opdager, at vi ved det. Pludselig hørte de en lyd udenfor, et knæk fra en gren, en raslen i buskene. De frøs begge til is. Vi er ikke alene, hviskede Mads og greb forsigtigt Lises hånd. Udenfor i skovens mørke stod en skikkelse med en lang sort kasket trukket dybt ned over øjnene. En hvislen som vinden, eller måske en stemme, der sagde, stop med at grave, Lise. Nogle hemmeligheder er dømt til at forblive gemt. Lise trådte et skridt frem, hendes stemme fast. Jeg vil vide sandheden, uanset hvad det koster. Skikkelsen trådte tilbage i skyggerne og forsvandt, men Lise vidste, at kampen lige var begyndt. Hun og Mads stod tilbage i den gamle hytte, hvor fortidens spøgelse ventede på at blive vækket, og udenfor, i mørket, lurede en fjende, der ville gøre alt for at stoppe dem.
Koste hvad det ville, Lise trak vejret dybt og tænkte på Jens, på moren, på alt det. Hun havde mistet, men hun var ikke længere alene, hun havde fundet sin allierede, og sammen ville de afsløre den hemmelighed, der kunne ændre alt, men spørgsmålet var de parate til at betale prisen? Den næste morgen vågnede Lise til en uventet stilhed. Husets gamle vægge syntes at holde vejret sammen med hende, som om de vidste, at noget stort var på spil. Hun stod op, trak sin lette, hvide skjortekjole om sig, den var tynd og let gennemsigtig i det tidlige morgenlys, og den afslørede hendes solbrune ben og de bløde kurver af hendes hofter. På fødderne havde hun sine slidte, brune læderstøvler, som hun havde arvet fra sin bedstefar, et par sko, der både var praktiske og havde en historie. Hun gik ud i køkkenet, hvor den sædvanlige duft af friskbrygget kaffe mødte hende. Men huset var tomt. Ingen Jens, ingen mor. Kun stilheden og hendes egne tanker. Hun satte sig ved bordet og kiggede ud af vinduet mod den grå himmel, hvor skyerne trak sammen. Pludselig bankede det hårdt på døren. Lise sprang op og åbnede. Udenfor stod Mads, hans øjne mørke og intense, hans jakke gennemblødt af nattens regn. Vi har brug for at tale, sagde han med en stemme, der ikke lod plads til diskussion. Indenfor lukkede Lise døren og lod sig falde ned på stolen igen. Mads rakte hende en sammenkrøllet konvolut. Det her fandt jeg i Jens' gamle værksted, sagde han og satte konvolutten på bordet. Der er flere breve og dokumenter, end vi troede. Lise åbnede konvolutten og trak et brev frem. Det var skrevet med en sirlig håndskrift og dækket af pletter, som om det havde været gennem mange hænder. Hvis du læser dette, betyder det, at hemmelighederne ikke længere kan skjules. Vi er ikke, hvad vi synes, og fortiden gemmer på flere lag, end nogen tør indrømme. Hun kiggede op på Mads, og et sug af både frygt og spænding bredte sig i hendes mave. Vi må finde ud af, hvad det betyder, sagde hun. Mads nikkede. Men vi skal være forsigtige. Nogen holder øje med os. De besluttede at mødes senere på dagen i landsbyens gamle bibliotek, et sted hvor ingen ville mistænke dem for at grave i fortiden. Lise iførte sig sin sorte læderjakke over sin kjole, satte håret op i en løs knold og tog sin lille taske over skulderen. Hun følte sig både stærk og sårbar på samme tid, som om hun balancerede på en knivsæk mellem fortid og fremtid. På vej til biblioteket passerede hun købmandsbutikken, hvor hun fik et kort blik fra en ældre dame, fru Nielsen, der altid havde haft en skarp tunge og et skarpere blik. Fru Nielsen nikkede diskret til hende, som om hun vidste mere, end hun lod vise. Inde på biblioteket mødtes de med bibliotekaren, en ældre mand ved navn Erik, der havde arbejdet der i årtier og kendte alle landsbyens hemmeligheder. Jeg hørte om jeres søgen, sagde han med en lav, hæs stemme. Der er ting, der ikke bør graves frem. Men sandheden er en tung byrde. Han førte dem til en skjult hylde bag en bogreol, hvor gamle dagbøger og breve lå samlet. Lise og Mads begyndte at læse, og langsomt foldede en historie sig ud. En historie om forræderi, skjulte bånd og en hemmelighed, der havde truet med at ødelægge flere generationer. Jo mere de læste, desto klarere blev det, at Jens' fortid var langt mere kompliceret, end Lise havde forestillet sig. Og at morens pludselige afgang måske havde været en måde at beskytte hende på, men midt i alt det mørke var der også glimt af kærlighed og håb, hemmeligheder om en anden tid, hvor valg havde været svære, og hvor konsekvenserne stadig hjemsøgte dem. Da de forlod biblioteket, var regnen begyndt igen. Lise kiggede op mod himlen og smilede svagt. Vi har meget at finde ud af, sagde hun. Mads tog hendes hånd, og for første gang i lang tid følte hun, at hun ikke stod alene mod mørket, men i det fjerne, bag regnens slør, stirrede en ukendt skikkelse efter dem med et smil, der var både truende og gådefuldt. Kampen om sandheden var langt fra over, og skyggerne fra fortiden var ved at indhente dem alle.